Lørdagsavisen.dk er taget til Køge Miniby, en af Køges største turistattraktioner. Her har vi fået en af deres erfarne guides til at vise lidt rundt, så lad os gå ud og kigge på det. Vi står over for Køge Kirke, Sankt Nikolaj Kirke, som er Nordeuropas største. 8 år bygget af Pico Sørensen i et stort entreprenørtelt, hvor han byggede løs undtagen om vinteren. Når gæsterne spurgte, hvornår kirken var færdig, sagde han altid, når den sidste sten er lagt. Normalt vil kirken spille kl. 11, 12 og 1, og hver gang har man et klassisk stykke, som er indspillet af kirkens organist. I Køge har vi også et lille fotografisk atelier, som med datidens teknik, hvor der ikke var elektrisk lys, benytter lys fra nord, i det glastaget vender mod nord, som er kendt for at give en jævn lysfordeling uden skygger. Herinde kunne folk blive fotograferet efter Daguerre-princippet, hvor man sad i flere timer med støtter under armene, ligesom man ser billeder af H.C. Andersen. Man skulle altså sidde stille, for at billedet ikke blev rystet. Vi panorerer nu ud over Køge Torv i Køge Miniby, og vi ser oppe lige for vores rådhus fra 1552, bygget af sten fra de nedrevne klostre i forbindelse med reformationen i 1536. Vi ser også længere ude i højre side vores flotte apotek i renæssancestil, som vi bygge omkring 1865-66 på grund af en brand i den foregående bygning. I vores husbyggeafdeling fremstiller vi husene, som man ser ude i vores Køge Miniby. Husene er opbygget på den måde, at man har et betonfundament. På dette betonfundament opsætter man en huskasse i undermål. Det består af et vandafvisende plastmateriale, og uden på det murer man en enkeltstensmur, enten i bindingsværk, som vi ser her, eller i almindelig mursten. Så isættes der vinduer og døre og andre små detaljer, som vi selv fremstiller til brug for husene. Husene er altså med andre ord hule, og man kan hverken åbne vinduer, døre eller andet. Det var alt fra Køge Miniby. Se med i næste uge, når Lørdagsavisen.dk tager ud i sommerlandet på nye eventyr i Køgeområdet. Jeg smutter lige ind på Norske Løver og tager mig lige ind til halsen. Vi ses.